nu her, hvordan vi alle trommevæller. Hør nu her, hvordan vi trommevæl. Hey! Vi har fødselsdag, og nu her i dag. Vi har fødselsdag, og nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hey! Tillykke! Klar. Sikke nogle kække fløjtepift. Tak for sangen. Har du det godt? Ja, jeg har det godt på trods af alderen. Ja, 87 år. Det har man vel. Hvad siger du? 87 år. Ja, lige præcis 87. Så begynder man så småt at kunne mærke det, når man sådan sidder i sengen om morgenen og sådan noget. Hvis man ikke er 87 år. Ja, jeg har fået nogle søde gaver. Jeg har fået noget at transportere min computer i, når jeg skal ud til spejdermøder. Yay! Så jeg skal transportere den i alle mulige tasker, jeg skal låne andre. Så det er jo rigtig godt. Har I haft en hyggelig weekend? Fantastisk weekend. Og lagt nogle gode strategier for de næste mange år. Vi har lagt en strategi, der hedder De Fantastiske 4 og de 14 skovmænd. Okay? Det lyder sådan lidt hemmeligt. Meget. Så jeg spiser brunch efter at have haft en sen nat. Ja. Nå, det lyder som om, det har været rigtig godt. Det har det. Og det er pragtfuldt vejr, så nu skal vi lige ud og nyde lidt natur. Og inden vi vender snuden mod byen. Ja, I må hellere virkelig mærke jer, hvordan et blad ser ud. Ja. Jeg glemmer det, inden I kommer hjem igen. Ja. I må have en super god dag, så. Jo, tak. Og lige måde. God fødselsdag. Hej hej. Hej hej. Der er ikke mere batteri på den.